Go. Dags. Goddags. Hvad er du for en? Jeg er sådan en striklæge. Jeg mener stresslæge. Nå, Ja. Og hvem er du? Det lyder spændende. Jamen, Ja. jeg er sådan en, der strikker helt vildt meget. Det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Jeg kan rigtig godt lide at strikke, fordi det giver mig sådan en dejlig ro og sådan noget. Og hvad laver du for noget? Hvad er det for noget? Striklæge for noget? Striklæge for noget? Hvad er det? Det er sjovt, du siger det, fordi jeg strikker ikke, men jeg hjælper faktisk folk med at få ro. Okay. Det lyder spændende, det der strikkero. Det Ja, kunne jeg men måske godt tænke mig at høre noget mere om. Vil du høre om, hvad jeg laver? jeg vil rigtig gerne, altså fordi jeg er rigtig god til det der med at strikke, og jeg bliver simpelthen så rolig, jeg får sådan en dejlig rytme, og jeg bliver sådan helt mindful, når jeg gør det. Det lyder mega dejligt. Ja. Men ved du hvad? Jeg vil gerne fortælle lidt mere om det der stress, hvis du vil høre om det. Og det vil jeg helt vildt gerne. Men ved du hvad? Nej. Så skal du til at komme ned til Masker i Masken. Det mennesker i masken. Der holder jeg nemlig et lille foredrag sammen med hende, der står derovre. Det er dig. Okay. Ej, det lyder spændende. Skal vi tage til mennesker i masken Det gør og vi. høre om strik og stress? Det gør vi. Vi går.